Hvad laver Nilla? Er det han har et trick i lommen, jeg mærker? Åh, jeg troede, du havde et trick. Han står bare og venter på, at vagten lukker ham ud igen. Jeg er nede. Det er ham. Nej. Oi! Hvad skete der? Han ved bare, der er en. Ja. What? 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 Hvordan har hunden det? Den er kørt ned. Ja, jeg er ked af det. Ja. Det her faktisk også. Men sådan er det. Sådan kan det jo gå. Jeg tror ikke, den kan gå. Åh, bag mig. Ej, hvor tør, man. Han finder sig, holder på vej mod dig, kan du? Det er godt. Eller hvem? Hvem chaser ham? Der er tre mænd, der chaser ham! What? Der er fire mænd! Hvad foregår der her? Jamen, jeg regner med... Hva? Holy shit. Jeg blev skudt af en hacker. Ja, jeg så det godt. Hvad gør man? Ham. Hello! Hello! Enemy soldier incoming. Jeg kan blive easy og glad for sniper, men det er fandme. Jose, du så ham i går. Nej! Han er sjovt! Har du min mikrofon på? Ja. Ja. Det er godt. Oj! Jeg ved ikke, hvad han har med. Han er kom til. Fuck, du er gangster, du der. Åh, han er ikke glad. De der to blæser. Zonen kommer om. Ja, han er ude af zonen. Nej, det er det. Enemy mark. Jeg blev lige kørt over. Fuck! You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done. It's time. Break some. Oh shit, Zoom. En down her. Der er det sidste, det ligger bag stikken der. Lige for dig. Oh, hvad sker der for Nilla? Nej! Eller den der maske der? Det ser ulækkert ud! Håber ham hver den næste, der kommer herop, han får et chok. Bare spredet 50 til de der mænd, der bare står og kigger på elevatoren. Der var en. Det er nemlig bare overfilm. Fuck, det er sjovt, det der. For
Du kan ikke ind i en mur. Ja. Hvad? Kan der er et vindue her. Ikke et, du kan se igen der. Hvad? Skal jeg købe en sort kvinde, eller skal jeg... Det hedder Nea, Kasper. Hav, vi kan købe lige her. Hvad kom? Kasper, han får en molotov, jeg kommer. Det er ikke noget. Get fucked. Åh, oh, jeg kan se fodtrin her. Åh, oh, jeg kan se, det er et hold her! Holy shit! Der er tre navne! Åh, fire! Jeg tror, jeg brød! What the fuck? What sker der her? Åh, oh, shit, der er tre her! Hvorfor er der så mange tilbage? What the fuck? Fuck me. Der var man. Hallo, er flere herovre? Fire! Crack. Making a move. Er der? Locating. Helt død. Sygt flink, man. Ja. Hold, jeg fik en. Skin. Wait! What the fuck? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, hvad laver Nilla? Ja, det er han har et trick i lommen, jeg mærker. Åh, oh, jeg troede, du havde et trick. Han står bare og venter på, at vagten lukker ham ud igen. What? What? Du skyder ham igen væk! Down in. Holy shit, this scope is into. Down, sir. Down. Oh my god! Jesus.